Hej med jer, inde i Jysk Bank. Det er da overfatteligt, at I ikke gider tale med mig. Når jeg nu siger, at jeg gerne vil tale med jer, og jeg nu siger, at jeg gerne vil tale med jer om noget, der hedder overtrædelse af tinglysningsloven, så er der selvfølgelig en grund til det. Anders Stam og Morten Ulrik Gade og Martin Skovsted Nielsen, I ved alle sammen godt, I har overtrådt loven. Så hvorfor kaster I ikke bare håndklædet og så siger, undskyld, det er vi virkelig kede af. Det var ikke meningen, du skulle opdage det. Og det var heller ikke meningen, at du skulle opdage alt det andet, vi har lavet. Altså, når jeg har fanget Jysk Bank i at lave måske 20-30 forhold af overtrædelser, så er der vel nok også andre, der har fanget Jyske Bank i at lave overtrædelser af loven. For jeg er da ikke den eneste. Det kan jeg da ikke tro. Den her bil, der holder inden for en Jyske Bank inde på Vesterbrogade nummer 9, det er en advarsel. Slet og ret en advarsel imod Jyske Bank. Og Jyske Bank kan lave bedrageri, og de kan lave dokumentfalsk, de kan lave mandatsvig, men de kan lave alle mulige overtrædelser og overtræde tinglysningsloven. Det kan de, fordi at staten dækker over Jyske Bank. Fordi staten er en god, eller Jyske Bank er en god samarbejdspartner for staten, så staten vil ikke gøre noget. Og Finanstilsynet, de har ikke, ja, de har ikke holdt tilsyn med Jyske Bank. De gør jo i hvert fald ingenting. Jyske Bank ved jo godt, at de er fredet af staten. Så når tilsynet, som skal være Finanstilsynet, skal sørge for at holde tilsyn med banker, og banker specielt derovre ikke overholder loven, jamen så er der noget skidt, når sådan nogen som Finanstilsynet ikke gør noget. Specielt når de bliver opmærksom på, at Jyske Bank overtræder loven. Men Jyske Bank, hvis I ikke har overtrådt nogen regler og lov, hvorfor fanden ringer I så ikke til politiet? Men I kan også bare ringe til mig. Jeg har sagt det til jer. Jyske Bank, I er dybt kriminelle. Og når man laver en overtrædelse af tinglysningsloven, så har jeg faktisk fået fortalt, at det er altså en overtrædelse af, ja, det er det dokumentfalsk. Så jeg ved ikke, hvad I vil sige til mig. Jeg synes bare, jeg gør opmærksom på, at jeg gerne vil tale mere. Og hvis den her bil ikke er forståelig for jer på dansk, at jeg gerne vil tale mere. Den er også lidt på engelsk, men hvis I ikke kan forstå det, så har I da et problem. Anders Stam og Jyske Bank, Morten Ulrik Gade og Martin Skovsted Nielsen, jamen nu har jeg haft over en måned siden, du skrev, I ville undersøge, om I havde nogle muligheder. Ja, I har en mulighed. I kan ringe til mig. Det er jeres eneste mulighed, vil jeg sige. Fordi det, jeg gør her, det er fuldstændig lovligt. Og der er ikke noget forkert, det jeg gør. Men Martin Skovsted Nielsen, når jeg nu siger til dig, og jeg har skrevet til dig mange gange, senest i dag, det bliver den 10. september, jeg har skrevet til dig, jeg vil gerne tale med jer, og hvis jeg har taget fejl, så vil jeg gerne rette op. Men hvis Jyske Bank har lavet det, jeg siger, eller bare en brøkdel, vil I så sige undskyld og rette op? Nej, det vil I ikke, men det kommer I sgu til, for jeg holder ikke op. Uanset at den danske stat og myndighederne, Finanstilsynet, ja, justitsministeren og alle statsministeren, Mette Frederik, dækker over jer, så har I et problem. Og jeres allerstørste problem, det er Anders Christian Dam. Se at få sparket ham ud, bortvis ham. Så er jeg nogenlunde tilfreds med i hvert fald pump 1. Og så har jeg skrevet til, at jeg kommer ind og henter mit pantebrev, som ikke har været udleveret. Det vil jeg hente på torsdag. Kan I have det godt? Hej med jer.